Hej og velkommen til webpenge.dk. Mit navn det er Halfdan Tim. Og mit navn er Lars Bo Thomsen. Og til den her video der har vi valgt titlen Sådan bruger du scrapers i din linkbuilding. Ja. Så for at starte videoen, så kan vi jo starte med at definere, hvad er en scraper. Har du lyst til at gøre det? Ja, en scraper det kan både være en bot, eller det kan være en person, som kopierer indhold direkte fra dit website. Det kan både være tekst og billeder og videoer. Som oftest er det robotter, der gør det, altså en bot. Og når det netop er robotter, så er det også som oftest for at putte det på et sted domæne, altså en scraper site, ja, kalder vi det ofte. Mens det vi bruger, der kan det typisk være for at underbygge en pointe i en forumtråd eller lignende. Men resultatet er det samme hver gang, det skaber duplicate content. Ja, som potentielt kan komme til at straffe dig. Ja, altså i værste tilfælde, der kan det indhold, du laver, blive scrapet fra dig, og så blive vist i søgeresultaterne over dig. Og det er rigtig ærgerligt. Ja. Men det er der heldigvis, det er der noget at gøre ved. Løsningen den hedder at få links fra de her scrapere. Og det kan man gøre på flere forskellige måder. Vi kan starte med at kigge på, hvordan man gør, hvis der bliver scrapet indhold fra ens hjemmeside ved hjælp af bots, som vi startede med. Ja. Måden du kan få links fra det her scraper site, det er, at du har nogle interne links i din artikel eller din tekst. Og det, ja, ved at lave intern linkbuilding, så vil du naturligt have interne links. Og her skal du sørge for, at det er absolutte links. At når du linker, så har du hele stien med. Du har HTTP og www og domænet med. Hvis du har www selvfølgelig. Ja, det skal du lade. Hvis du ikke har det, så kommer det bare til at være et intern link på scraper site, og så får du ikke noget værdi fra det. Nej, så hjælper du tilbage med scraper-siden med at lave intern linkbuilding. Så det bedste du gør, det er at lave intern link. Så får du også værdien ud af, at du sender page rank ud til dine forskellige sider. Mm. Og ja, der er kun fordel ved at have intern links. Ja, den behøver vi næppe forklare værdien af. Men så er det så også sådan, at mange scrapers i dag, de fungerer ved hjælp af RSS-feeds, fordi det er hurtigere og lettere at tilgå dem, end det er manuelt at skulle gennem troll en hjemmeside. Og det er så ikke alle hjemmesider, som tager de her intern links med ud i RSS-feedet? Nej. Så det skal man enten sørge for, at de kommer med ud. Ja. Eller også er der til WordPress et plugin? Ja, til WordPress er det jo et style net for os. Hvis man bruger pluginet WordPress SEO af Yoast Devalk, ja, må være sådan, man udtaler det. I hollænder i hvert fald. yoast.com, vi kender ham sikkert. Hans WordPress SEO plugin, der er det muligt at lave et link, der vil blive indsat i footerne af ens RSS feed. Så det er simpelt og nemt, og så får man også link for de her scraper sites, der bruger ens RSS feeds. Og uden at vide noget om det, så vil jeg tro, at det faktisk er de fleste scrapers. Det er i hvert fald meget nemmere så for en scraper at så tage det fra RSS-feedet, fordi der har du allerede angivet hvad indhold, hvad titel. Og... Ja, men så er det jo så også sådan, at nogle gange så bliver ens indhold scrapet manuelt. Altså vi snakker simpelthen en copy-paste, en bruger, der for eksempel kan putte det ind i et forum for at underbygge en pointe. Der er nogle andre ninja-tricks, vi skal have gang i. Der findes et JQ-plugin, som du kan indsætte på din hjemmeside. Når så en kopierer noget, så bliver det indsat et link i bunden af den her tekst, som man kopieret eller billede. Ja. Og så kommer det så med ud, når de kopierer det ind i forumtråden, eller på et blogindlæg eller sådan noget. Og så har du allerede et link der. Så skal brugeren manuelt ind, og så fjerne et link. Ja, og hvis vi går ud fra, at brugeren er i god tro og en ordentlig person, så vil han jo selvfølgelig gerne linke til kilden. Og det argument, han nu engang bruger, det er bare ikke alt at tænke over, så der kan vi hjælpe dem lidt på vej med sådan et jQuery-plugin. Ja. Ja. Så er det så også sådan, at videoer på YouTube, de bliver i den grad udsat for scraping. Det er så siges. Vi lagde vores første video ud for webpenge for halvanden uge siden, eller sådan noget, og den er at finde på 35 indekseret. Ja, jeg har faktisk tjekket. Okay, 39. Okay, og det er vel at mærke dem, der er blevet indekseret allerede, og det er halvanden uge. Så der gælder det altså også om at få noget ud af det her. Og det er hammernemt. Det handler om beskrivelsen på ens YouTube-videoer. Som vi ved, så er det muligt at indsætte aktive links i beskrivelsen. De er nofollow, men de er aktive. Og hvis man så sørger for at indsætte et link i absolut toppen af ens YouTube-beskrivelse, så vil den typisk også blive medtaget af en scraper. De tager sjældent mere end 100, 140, 160 tegn. Men hvis man så sørger for at have linket øverst, så ryger det her med. Ja. Og så har vi lige tilbage til sig. Ja, i mange tilfælde i hvert fald. Ja. Hvor meget det er værd, det er så spørgsmålet. Ja, men alle begge små, ja, som man siger. Og det vil næsten være en skam at få scrapet ens indhold uden at få et eller andet ud af det. Men så har vi jo også, vi har det her worst case scenario, der hedder, at ens indhold er blevet scrapet, og nu scraper sig, det ligger faktisk over en, ja, i søgeresultaterne. Og der er det jo ikke så meget at gøre med at indsætte links, det er skaden er sket, men så har man faktisk stadig to muligheder. Ja, man kan sende en spamklage til Google, hvor man siger det her, der er en, der har kopieret et indhold, kan I ikke fjerne ham fra Google, eller fra jeres søgeresultater. Mm. Og så kan man
sende en faktura? Altså man kan simpelthen bare vælge at sende en faktura, fordi det der er tale om, det er jo et brud på ophavsretten, hvis de har taget tekst eller billeder eller video. Med mindre videoen er lagt på YouTube, så må de godt, det skal man lige huske på, men i hvert fald med tekst og billeder. Hvis det bliver stjålet, så kan man sende en faktura. Simpelt altså. Om de så betaler den, det er... Jamen det er jo, så kan man så gå i gang med at bruge rigtig lang tid på en småsag og så videre, men det er et helt andet emne. Ja. Og det får forhåbentlig til at fjerne den her artikel fra dit fra deres site. Ja. Og så kommer du øverst igen. Jeps. Ja. Så lad os sige, det var konklusionen. Vi kommer rundt. Sådan en linkbillede, du simpelthen med at hjælpe Scraper Sites, det er hammer nemt. Du skal indsætte nogle links, lige tweake et RSS feed, og ja. Det er næsten for dumt at lade være. Du skal gøre det. Kom i gang. Det var også her fra Webpenge. Ja. Tak for den gang. Hej.